So, no, who's giving you the Okay, er I klar? Så vi tager Gorm til nede og Nastas, eller Anastasias herop. Og så skal vi prøve at tænde samtidig, ikke? Skal fædrene gøre det? Jeg skal lige have færdig her. Mikael, vi kigger på dig. Ej, hvor er det latterligt, det der. Der sker jo ikke noget, der er bare en masse møg, der bliver derude. Så nu er det bare for at snart tænde. Tænd igen, for at det er ellers meget. Og fløjter. Ej, hvad er det, der sker? Det kommer, det kommer, det kommer. Det der, det er min. Bam! Tid. Og det betyder, at fra vi starter til spillet er slut, der går der 12 minutter. 20? Er det ikke i anden runde først? Okay, jamen... Nej, skal okay. Der er sikkert... Nej, vi har kun én runde. Ja, jeg går så også. Nej, vent lidt. Ja. Gaverne skal jo først fordeles. Ja, ja. Og så har vi 12 minutter til at tænke. Ja, godt. Jeg skal lige tjekke om... Altså, når man spiller skak, så er der kun én lag. Ja, eller backgammon. Det er rigtigt. Fra det øjeblik, alle gaverne er fordelt, og man begynder at stjæle, så er der 12 minutter. Yes. Og derfor så skal vi have udnævnt en, som kan tage tid på det tidspunkt. Nej. Jeg har en gamebror. Vi skal gerne være med i det. Jeg synes, det var rigtig pænt, men vi tager Kasper, fordi han har lige tjekket på det. Jamen, jeg har også min mobil. Ja, men så kan vi gøre det sammen måske. Jo. Edmund har smidt den ind i en højtaler. Den er lige her. Du ved bare ikke. Det er ikke engang i år. Den er lige her. Yes, så kan I gøre det sammen, når vi når det til, okay? Og kender I regler med, at man skal slå en 6'er? Ja, og 1'er. Nej. Eller en 2'er, eller en 3'er, eller en 4'er. Mange familier, mange regler. Ja. En 6'er. Når man har slået en 6'er, så får man lov til at tage en gave. Ja, ikke. Og det vi skal huske, og det gælder specielt de mindste børn, er, at man kan godt risikere at miste sin gave igen. Selvom man har taget en gave. Ja, det ved jeg godt. Godt. Vi har prøvet. Okay. Godt. Men det er også med Anastasia, hun er så hun kan ikke rigtig huske sidst hun spillede, tror jeg ikke vel, Anastasia. Så du ved godt, hvis du har en gave, så kan du også risikere at miste den igen, ikke? Ja.
Okay. Nogen, der kan magte. Ja. Så vil du starte, Anastasia? Og alle Biltons holder sig.